Jeg er gået i gang med at filme. Okay, ja, ja. Ja, altså, de snakker sygt højt derovre på den der diarré-sæde, eller eller andet, det der brev. De giver alle sammen diarré, mand. Okay. Ute. Det er lige min make-up-video. Ja, undskyld. Ja. Det er make-up by Melanie. Det her, det er, skal du sige, den her Annie. Yes. Jeg bliver altså nødt til at gå ind til Michelle med noget puder. Kan vi så ikke... Kan vi finde nogle flere bag? Det er måske Nars, der kan holde den. Så bliver du bare siddende. Nars, skat. Hej. Ja. Vil du ikke... Nars, der vil du ikke holde den her? Hold lige sådan der. Vi skal lave... Sådan der, så man sådan kan se os. Ja, det kan man se også i filmen, mand. Hvad fuck er det, der giver diarré? Okay, skulle du have været, så kan du se op til jer. Starter vi med den der fucking foundation. Men jeg har fået sådan en total madbaby. Er du klar? Det er sådan helt vildt. Det er også lige her. Ej, jeg vil ikke spille spændende i ansigtet, mand. Det er det der med, så man ikke er sådan fucking lige bleg i ansigtet, ikke? Så får man også dækket sådan, hvis man har bumser og sådan noget, ikke? Du har også ret mange frejder. Nu skal vi ikke have. Vi skal bare bække, mand. Så folk kan tro, det er bumser og sådan noget, ikke? Altså, fucking udlækker. Ja. Putter man bare lidt mere på, hvis det er fordi, man sådan kan se noget, der er igennem, ikke? Ja. Har du haft makeup på før, Annie? Ja. Så skal vi... Så tager vi øjnene nu, ikke? Så tænker jeg, så ligger vi en lyserød... Det er fucking varmt nu. Ligger vi en lyserød farve, ikke? Så ligesom passer sammen. Nu er du også stille din mig. Kan du også, så kan det være i samme farve, som den er hårdt tørt. Du ser den. Okay. Så vi tager øjnene her, ikke? Døber man den i farven her, ikke? Døb, døb. Så skal man fucking bare lige linke lidt på øjnene. Fuck, det på Tyskland nu. Godt. Så har vi fucking lyserød på øjnene. Så skal vi have lyserød på kinderne. Så døber vi den bare i her. Sådan der, mand. Så vender du hovedet om. Så tager vi fucking den anden side, ikke? Fordi så har vi sgu fucking begge kinder her. Vi synes, at din mad smager godt. Fuck, man. Det er fucking godt, det der. Ja, men det ser på mig. Det er sgu da fucking lækker, mand. Jeg sidder helt stolt, mand. Ja, det er for meget, hvis jeg også trækker den her op. Og så tænker jeg bare, at det ligner meget det, du gør. Ej, jeg lader den bare være. Det synes jeg ikke, du skal gøre, mand. Det ligner det for meget mig. Det kan også blive lidt for meget, ikke? Okay, det er lidt kærlig hilsen. Det var røvhullet, Harsen. Det synes jeg måske... Jeg tror lige, det skal skrives om, for jeg har lyst til at skrive. Tak, mand. Vi har skrevet et meget pænt brev. Hvor er brevet henne? Skøj. Vi har skrevet rigtig, rigtig smukt brev. Ja, vi bare lige skrevet. Okay, mand. Godt. Så er det nu, vi sådan fucking skal hen og sådan fucking tage den her eyeliner. Det er de der vinger der, ikke? Man skal tage. Det er sjovt at lægge det på andre, ikke? Fordi man finder altid sådan fucking ud af, at man er sådan andres øjne. De er bare sådan helt fucking anderledes end ens eget, ikke? Mhm. Ja. Jeg har jo ikke... Yes. Hvordan føles det for make-up på? Kan du lige skrive rundt og også aflevere det? Yes. Fint. Ja. Mhm. Tror du, du bliver lækker? Ja. Skal du score nogen? Mm. Måske. Er nogen her, du kan lide? Nej. Nej. Måske. Hvad med Jason eller sådan noget? Kan du lide ham? Som ven? Nej, mand. Det er sådan en kæreste og sådan noget. Ja. Kan du det? Nej, mand. Kan du godt være, at du vil lide ham? Nej, han skulle da ikke få det til mig. Nej, jeg lader ikke nogen muskler til mig. Sådan der. Godt. Og okay, skal vi have lidt nogle lyser over her. Jamen her. Fedt. Så har vi næsten hele ansigtet nu, ikke? Så det sidste, der mangler, det er det fucking vigtigste. Du kan lige se deres spejler. Så kan det være, at du måske kan se, hvad det er. Hvad tror du, det er? Og så kan du kigge på mig. Hvad tror du, det er? Lige præcis, mand. Fuck, du er god, mand. Vi har en lipgloss her, og så skal vi putte det på læberne, så de kan skinne. Så vi har den her, ud med læberne. Jeg har trut mund. Sådan der. Så putter først for neden, så for oven, mand.
kan man også sådan se senere, ikke? Sådan, hvis hun har været ude i scoremand. Okay, hvem er det, der har lipgloss på pikken dernede? Det er du godt lide, hva'? Sådan der, mand. Så. Og se. Fuck, det er godt, mand. Så kan vi lave, så kan du lige sidde ved siden af mig, mand, her. Så kan vi se, det der, det er fucking Annie, og hun har fucking lige fået makeup på, mand. Det er lavet mig. Så har vi, kan du tage hår ned? Hår ned. Nu skal lige have det væk, ikke? Væk fra hovedet. Yes. Så kigger vi ind i kameraet der, mand. Så det der, der har vi den. Det er Annie, hun har fucking fået, hun har fucking fået makeup på. Så jeg håber, det har reddet hendes dag eller et eller andet. Det var bare sådan en fucking lortedag tidligere, ikke? Men yes. Ja. Tak. Jeg vil tage den her. Så det her, det er sådan fucking, efter lige har lagt makeup på hende, ikke? Kan du lige, så lige vende om. Kan du vinke, Annie? Hey! Hej. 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 Hvem er hvem? Er det hende der, eller mig, eller er det mig, eller hende, ikke? Fuck, mand. Yes. Der er også lige nogen, der går der, mand. Hej. Nå, god aften eller sådan noget. Jeg håber, I nød så med. Skal fucking ud og danse eller et eller andet, tror jeg. Ja.